Hej og velkommen til Wicked Mantis kanalen. Og denne gang har jeg Gisen med til at spille igennem bane 3. Hej. Og vi skal spille i denne her verden. Og lad os se om det går godt, se om vi kan få så mange mønter som muligt. Og uden at dø for meget. Så lad os gå i gang. Og det kan være, at vi skiftes. Og jeg starter ud her, så jeg kan finde ud af det. Og det går indtil videre godt. Ej, nu har jeg givet den videre til Gisen. Og det ser rigtig godt ud. Ja. Nu har fundet en vej for at ikke blive ramt af dem. Det er rigtig flot. Og hun tager lige en af de der skide bonusbaner. Så må hun kravle derop. Og få den. Ja, det kunne hun så. Hvordan kommer hun der? Hun skal lære et trick. Hun skal lave en eller anden trick for at komme derop. Ja, selvfølgelig hun kan tage den anden side og hoppe over. Og så kommer hun op. Nu bliver det lidt svært. Sådan! Og det er første gang, vi kommer til at se blomsten nu, fordi at det var jeg elendig til at få fat i sidst. Og hun fik den. Yes. Og nu bliver det en lille smule nemmere bare at skyde sig igennem. Og der er en stjerne, så hun kan bare leve igennem hele banen uden problemer. Det var heldigt. Det var heldigt. Der er en hemmelig bane. Der skal man tilløbe til. Nå. Nej, den fik hun ikke. Ikke i den omgang. Nej. Sådan. Og en blomst mere. De giver også gode point. Hun skyder sig bare igennem. Se ud til Gisen, hun klarer sig uden problemer. Sådan. Så giver vi den videre. Ja, så er det mig igen. Spændende. Gemmer vi lige her. Og du kan også skyde stadigvæk. Ja. Så bliver det nok også nemmere for dig. Yes. Det bliver rigtig nemt. Håber jeg. Ja. Ja. Der er nogle mønter, vi lige skal tage her. Vi skal have masser af mønter, fordi jo flere mønter, jo flere liv kan vi bruge. Og vi kan bare løbe os igennem! Værsgo! Hej! Hej! Og vi startede ikke helt forfra. Nej, det kunne vi ikke. Sådan, og så skyd. Hold op. Se hvordan det går. Gisen, hun er født til det her. Hun ved lige at jamen altså Gisen. Du klarer banerne uden problemer.
så er vi kommet til bane 3, og okay, det går fint det her, det går fint. Okay, flyt dig. Yes. Okay, det tør jeg simpelthen ikke, det der. Jo, nej. Yes. Åh, godt. Så langt, så godt. Nej, jeg hader dem der. Sådan. Oh yeah. Nej. Ja. Fantastisk. Hvordan fanden kommer det op? Det ved jeg ikke. Nej. Okay. Dog. Jamen, kisen. Altså, det her der handler om lidt tålmodighed. Det er kisen i hvert fald god til. Jamen, se. Nu gør hun det igen. Ja, hun gør det igen. Ja, det er hende, der gennemfører banerne. Det er mig, der klokker i det. Ja. Yeah. Åh, nej. Nu er vi kommet til bøvs og banen. Okay. Vent. Nej. Nu. Ja, tak. Liv. Ja. Ja. Altså, ja, tak. Ja. Ej, venter jeg lige lidt der. Ej. Øjsh. Wow. Wow. Sådan! Verden 3 er færdig! High five! Sådan! Og tak. 3 toad! Ja, tak Mario, men vores prinsesse er et andet slot! Øv igen! Men jeg vil sige tak fordi at Gizmus hun har været med i den her omgang. Og vi skal videre til bane 4 i næste episode. Så jeg vil sige tak fordi at Gizmus deltog. Og det var fedt. Og at vi skal i gang med bane 4 i næste afsnit. Hej hej! Farvel!